så skal vi til at koge pasta. Og der findes jo 100 forskellige slags pastaer, men det skal alt sammen starte på samme måde. Masser af vand i en stor gryde, hvor der er god plads. Og så en lille smule salt i vandet. Og så skal det bare op og koge for fuld hammer. Så det starter vi med. Så er der gang i vandet. Og det skal bare spildkoge, virkelig. Man kan også godt se, der er altså gas på, jeg står her i dampen. Og så skal vi koge noget spaghetti. Tager jeg en god håndfuld her. Og så ned i mit kogende vand. Og en god idé er at starte i midten, til det bliver ind i midten, og så fordele det rundt langs gryden, sådan her. Så klumper det ikke sammen i sådan store, store pastaklumper. Så falder det stille og roligt ned af sig selv i det kogende vand. Og der skal stadig bare være fuld hammer på blusset. Husk at læse på pakken, hvor meget det skal koge, så det er virkelig forskelligt fra pasta til pasta. Og vi har jo både skruer her og pinde, så det er en god ting lige at læse en gang. Når alt pastaen er dukket ned under vandet, så er det en god idé lige at tage en gaffel eller en lille ske, bare lige røre rundt en enkelt gang, så det ikke sætter sig fast i bunden af gryden. Og så skal der så bare stadig være fuld hammer på blusset. Det er altså fuld knald på. Det skal rigtig bobbelkoge, så koger pastaen perfekt. Så tror jeg, min pasta er ved at være færdig. Jeg tager lige mit dørslag, mit sigte og sætter ned i vasken. Så kan man altså lige tage en lille pasta op. Det er en god idé lige at teste sin pasta, inden man hælder den op fra vandet. Og det skal jo være sådan, det skal være al dente, hedder det på kokkesprog. Det vil sige, at den skal være fast i midten, uden at være rå. Det må ikke knæse. Mm. Men den skal lige være sådan fast inde i midten. Det er den her. Den er helt perfekt. Mamma mia. Så skal vi bare hælde det over. Dørslaget ned i vasken, så du styr på det. Så vil der ikke varmt vand op på dig. Så hælder du forsigtigt alt det varme vand fra. Sådan der. Så passer en kogt al dente klar til servering. Der findes en lidt sjovere måde at tjekke, om ens pasta er kogt færdig på. Man tager en lille smule op. Hænderne her. Tjekker man lige, at mor og far og så videre, de er gået ud af huset. Og så smider du op på en væg eller en rude. Hvis det sidder fast, så er det kogt færdigt. Og det ser jo meget godt ud. Og så tager man det lige ned igen og tørrer af, inden de kommer hjem, ikke?